Hej, mit navn er Mads Christensen, og jeg er direktør i God Karakter Lektiehjælp. I den her video finder du ud af, hvordan du hurtigst muligt bliver klogere i gymnasiet. De råd kommer fra mine erfaringer som direktør i God Karakter Lektiehjælp, og hvis du har brug for lektiehjælp, så er du meget velkommen til at tjekke os ud på godkarakter.dk. Det første råd er, at du skal lære fra flere forskellige kilder, fordi nogle gange kan det godt være svært at forstå de bøger, man ligesom har til rådighed i gymnasium. Det kan være, at det er formuleret på en måde, som man selv ikke forstår, og derfor kan man gå ind på Google eller på YouTube eller nogle andre kilder og finde nogle forskellige vinkler på problemet. Det kan godt være, at din lærer vil sige, at de her kilder de måske ikke er 100% korrekte, men til sidst, når man har set en YouTube-film, og man har læst det nogle forskellige steder på nettet, så bliver det hele sat i perspektiv, og så forstår man også de ting, der står i de bøger, man har fået udleveret fra gymnasiet, og det hele giver så mening. Så første råd er, at du skal lære dit pensum fra flere forskellige kilder, for så bliver det hele sat i perspektiv, og du forstår det til sidst. Råd nummer 2, det er, at du skal få feedback fra din omgangskreds, når du laver en rapport eller noget andet. For når du har lavet en rapport, så er det en god idé at vise den til minimum 4 personer, så de kan komme med deres syn på den her rapport, du har lavet, og fortælle, hvad de synes, at du skal gøre bedre. På den måde kan du også finde nogle fejl, som du ikke selv har set. Råd nummer 3 er, at du skal holde en pause, når du har studeret i 45 minutter. Gå ud og trække noget frisk luft, eller holde en times pause, hvor du ser et afsnit på en serie. Det er nemlig sådan, at du kan ikke koncentrere dig længere tid ad gangen. Altså, det er ikke sådan, man kan sidde og få den samme indlæring efter 2 timer, som man kan efter en halv time. Få noget luft, og så kom tilbage til arbejdet med fornyet energi og en skarp hjerne, der er klar til at studere endnu en gang. Det fjerde råd er, at du skal fokusere på et fag ad gangen, hvis der er et fag, du har meget svært ved. Hvis du har svært ved matematik, så sørg for, at du læser ekstra meget op på det fag i den periode, hvor du indhenter det forsømte. Det er nemlig sådan, at man kan ikke koncentrere sig om alle fag på én gang lige effektivt. På den måde kan du prioritere i hvert fald nogle fag, som du skal bruge mere energi på frem for andre. Det var alt, hvad jeg havde til dig i dag. Husk at subscribe vores kanal og blive klogere på en masse studietips, som vi vil give dig igennem vores videoer, så du i sidste ende kan få en rigtig god karakter, når du skal til eksamen.